Og jeg synes, vi skal lige have den fortælle med, hvad der foregik, da jeg kom og fortalte dem, at nu skulle spille julestykke, fordi det var den største jubel, der brød ud. De havde måske forestillet sig, at det var det, vi skulle spille forstykke i stedet for. Så det gik der lidt tid med, og så gik de ellers i gang. Og de har selv lavet replikker, de har selv valgt, hvad der skulle med, og de har næsten selv instrueret. Så det er rigtig, rigtig fint. Vi kan glæde dig til det. Rigtig god fornøjelse.
Skal der ikke være en julemand med? Det kunne da være så hyggeligt. Julemanden findes ikke. Det er jeg nu ret så sikker på. Jeg ser ham hvert år. Godt nok mangler min far altid lige, når han kommer, men min far siger bare, at han skal på toilet. Ej, jeg kommer altså lige til at tænke på noget sjovt. I ved, man har 2 sider af jorden, og på den ene side, der vender husene rigtigt, så det er jo fint nok. Men på den anden side, der vender det på hovedet, så de kunne falde ned, fordi jorden er bare helt flad. Nej, alle ved, at jorden den er trekantet. Det er jo derfor, man har bjerge, fordi at jorden går skråt op ad, altså. Undskyld, jeg var i gang med at... Nej! Jeg døde! Ej, men har du virkelig aldrig hørt om alle dem, der bare skal sejle ud over verdens ende? Nej, det har jeg ikke. Og jorden den er trekantet, ligesom Pyrus hat, altså. Ej, Pyrus! Skal vi ikke spille Pyrus? Pyrus? Hvad er Pyrus? Det er så næsten fra en julekalender. Vi skal da spille Pyrus! Yay! Det er simpelthen for nørdet. Og det skal komme fra dig. Ja. Altså godt nok var det julet, men I har stjålet det fra en julekalender. Det skrotter vi ikke. Ny, det der hele tiden er stærkt. Hvis vi skal lave en udstilling, må vi selv have folk på det. Men hvorfor ikke bare droppe det hele og ud og spille fodbold? Enig, jeg står. Skal vi ikke bare spille virtuel fodbold? Men den er jo død!
Men det kunne nu alligevel være fedt at spille James Bond. Ikke? Jo, fordi så kunne vi lave sejtræk på scenen. Nej. Det er alt for farligt. I kunne falde og slå jer. Ræk arme og ben, og så får læreren skylden. Det går simpelthen ikke.